Velkommen tilbage her til Frederiksberghallerne. Tjepa sætter sin anden scoring. Ja, meget karakteristisk for Esbjerg. Starter det på et pres fra Manke. På skarp pladsen til Tjepa. Men angrebet, det halter jo i den grad. Så det er de fuldtalt lige om et øjeblik hjemmeholdet. Tjepa når lige har afsluttet netop, som Johanna Wiberg kommer i spil igen. Ja, og igen klogt. Nu har vi set de trækken rundt om forsvaret nogle gange. Har Christina P. luret. Bunde tager godt fat i Tjepa. Og så kom hånden i vejret. Og så gør Tjepa sådan der. Hun skød ikke så hårdt, sagde du. Nej. Det er enormt svært at se for Cecilie Ganger. Det kan være, der er mere kraft i den der. Femte scoring. Halvdelen af gæsternes mål. Jeg tror altså mere, det er placeringen, der generer med Ganger. Jeg synes, vi laver et hav af fejl til at starte på. Vi står rigtig skidt i forsvaret, så det er årsagen. Hvis man ser på forsvaret, så er det især Magne Tjepa, som vold er problemer. Hun scorer 6 mål, det er halvdelen af målet. Hvordan skal I få lukket hende i anden halvdel? Jamen det skal vi som egentlig. Jeg synes, vi fik gjort bedre i anden halvdel af første halvleg ved at komme frem og støde på hende. Hun kan ikke så godt lide at få nogle test. Mange får ikke fat i første omgang. Armen i vejret. Nu skal afslutningen falde fra Tjepa. Og det gør den så også. Ah, det er helt vildt, hvad hun smider ind i aften. Ja, altså en lidt sådan magtesløs Cecilie Ganger ind i målet, der ikke rigtig ved, hvilken side hun skal gå til. Og så kom timeouten, som blev efterlyst for noget tid siden efterhånden, Jeppe. Nede med 8 mål efter. Flot forsvarsspil, men i det hele taget flot præstation hele vejen rundt af det her Esbjerg-mandskab.